Jeg hedder Tora Balslev, og jeg er født her i Silkeborg. Herude der svømmede jeg for godt 23 år siden. Og det gjorde jeg sammen med jyder mod overflødige motorveje. Og vi svømmede på det sted, hvor det var meningen, at motorvejen skulle krydse Gudenåen. Vi svømmede med store bannere. Og vi gjorde det som en protest imod den her forandring af landskabet. Her i Silkeborg, Danmarks outdoor hovedstad, der siger turistchefen, at du er aldrig mere end 500 meter fra naturen. Og jeg spørger, er vi nogensinde mere end en millimeter fra naturen? Fordi vi er jo natur. Ind i mig der er der milliarder af små mikroorganismer, mikrober, også på min hud. Og de synes, at jeg er et landskab. Og jeg tror egentlig også, at de synes, at det er helt, helt naturligt. Prøver at tænke på, hvornår du sidst har badet i et hav, der var helt fyldt af alger og helt varmt. Og alle algerne, de lå bare der og lappede CO2 og sollys i sig. Og helt ned på bunden, der lagde de sig. Og de lagde sig oven på et tykt, tykt lag af andre alger, som havde ligget der lang, lang tid. Laget blev tykkere og tykkere. Lag af alger som en grøn eller grå eller sort klistret masse, en ursuppe. Og lang, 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 lang senere, så kunne vi hente den op og blande den i sten. Og grus.